Hjemmeværnet er en kæmpe stor militær organisation, som løser en lang række opgaver til støtte, primært for forsvaret, men også for det øvrige samfund, især politiet og beredskabet. Hjemmeværnet er også et udtryk for modstands- og forsvarsvilje i det her land. Hjemmeværnet er et sted, hvor man frivilligt kan melde sig og udøve det, som nogen egentlig opfatter som deres ret til at være med til at forsvare det her land. Så det er vigtigt, at vi et frivilligt hjemmeværn kan melde sig under nogle særlige omstændigheder og leve op til nogle krav, og så være med til at forsvare landet. Jeg synes, vi på en række parametre står rigtig godt. Vi har jo det seneste par år særligt vist, at vi er gode til at løse en række opgaver. Specielt de militære opgaver til støtte for forsvaret, hvilket er blevet meget tydeligt, for eksempel når vi har fået udenlandske enheder på besøg i Danmark. Det vi kalder værtsnationsstøtteopgaver, altså hvor de skal modtages for eksempel på en havn eller en lufthavn, og enten opholde sig i Danmark i kortere tid, eller deployere videre herfra. Der træder hjemmeværende til, og med til at bevogte området typisk, og med til at koordinere hele den der kæmpestore indsats, der skal leveres i den sammenhæng. Så det her viser hjemmeværende sit værd. Det samme gør vi, når vi bevogter for eksempel danske F-16 fly eller en radar, der er deployeret til Bornholm. Der støtter vi forsvaret i deres opgaveløsning. Ved siden af det, så støtter vi jo næsten dagligt politiet, og så støtter vi jo for eksempel beredskabet, når vi har voldsomt vejr, sne eller blæsvejr, stormflod, som vi jo desværre har set det sidste halve års tid. Vi er grundlæggende organiseret, så vi, som det også fremgår af loven i øvrigt, hjemmeværnsloven til paragraf 1, hvor der står, at vi skal støtte opgaveløsning i værn, i hæren, søværn og flyvevåbnet. Så er det rigtigt, vi har et hærhjemmeværn, et marinehjemmeværn og et flyvehjemmeværn. Derudover har vi en hjemmeværnsskole, og så har vi hjemmeværnskommandoen, som er hjemmeværns ledelse og dem, der støtter os i vores virke. Langt den overvejende del af hjemmeværn er frivillig. Vi er ca. 43.000 frivillige i alt, ca. 13.000 det, vi kalder aktive, altså, som leverer mindst 24 timer og nogle op til flere tusind timer hvert år, og så ca. 30.000, der er i reserven. Og underordningschefen, altså det der er ude i den spidsen, hedder kompagnichef, flotillechef, eskadrillechef, afhængig af hvor man er, og som har vel fra en 20-30-40 soldater op til flere hundrede, det er frivillige soldater. Den ansatte struktur, det er ca. 500 medarbejdere, lige godt og vel 500, som typisk arbejder i hjemmeværnskommandoen og i ledelsen for de tre værnsgrene og på vores skole. Så er der behov for, at vi engang vil gå ind og aflaster forsvaret de steder, hvor det giver mening, hvor vi har kompetencerne til at løse opgaven. Og det er jo typisk bevogtning, som vi ser. Vi ser det i Kosovo lige nu, vi har set det i Afghanistan, vi har set det i Irak, hvor vi har haft trænere ude. Vi har set det i Afghanistan, hvor vi har bevogtet lejre for de danske soldater, og vi har set det i Mali, hvor vi har bevogtet et hovedkvarter, da vi havde udsendt en C-130 flyver. Så på den måde giver det rigtig god mening at aflaste forsvaret. Men det giver også så god mening for os, fordi vi får nogle rigtig gode erfaringer og kompetencer, som den enkelte frivillige soldat kan tage med hjem i sin egen underafdeling og udbrede og bruge de her kompetencer, man har fået gennem en udsendelse med forsvaret. Fremtiden er vel kort fortalt flere opgaver, endnu større relevans, både i forhold til at løse de militære opgaver, men også som en generel samfundsreserve. Det har vi set under corona, vi har set det under voldsomt vejr. Så det der er en struktur, hvor man har frivillige soldater, der kan og vil stille op, og vi har en kommandostruktur, som kan håndtere, planlægge, styre, drifte opgaverne. Det bliver helt afgørende for Danmark fremadrettet, det er ikke i tvivl om.